Self-former / reflektive pronominer. Man bruger self-endelsen i ental og selves i flertal. I tredje person ental kan man også bruge oneself. Man bruger det, når subjektet i en sætning enten er one, eller hvis det er ubestemt. For eksempel, one doesn't need to push oneself so hard. Eller eksempel, it's hard to expect so much of oneself. Det er et relativt pronomen, fordi at pronomet har som opgave at lægge sig til subjektet. For eksempel mig, dig, dem, sig, etc. på dansk. For eksempel, she wanted herself to try harder. Eller eksempel, they kept themselves up to date. På engelsk kan nogle verber optræde både med og uden refleksive pronominer. For eksempel, Peter was told to wash this morning. Eller man kan bruge det med refleksiv pronomen, the boy washed himself. Eller eksempel, I know they are hiding. Så med refleksiv pronomen bliver det så, they hid themselves. Man kan bruge det som et betoningshjælpemiddel. I en sætning kan self-formene betone et ord. Self-endelsen bliver der sat enten i slutningen af sætningen, eller lige efter det ord, som det betoner. Eksempel, she wanted to give it herself. Eller eksempel, I, myself, is cut out for the job. Self-formen kan også betone et ord efter præpositioner. For eksempel, this is hopeless, they all thought to themselves. Eller eksempel, she feels all by herself all the time. I dansk udtryk med præpositioner plus bestemt subjekt svarer til det engelske udtryk præposition plus personlig pronomen. For eksempel, he walked beside her all the way. Eller eksempel, they didn't have any ID on them. Det betonede danske selv kan så oversættes med possessiv pronomen plus own. For eksempel, they had to do it their own way. Eller eksempel, I wanted to do my own cake.